en til dig. Så skal den op til øret. Op til øret. Har jeg allerede hørt det? Det var flot. Tak. Flot til frikken. Okay. Nej, min kur. Den til Alberte. Den er til Ella. Ella. Godt hørt. Det er en trekant. Nej, det er en trekant. Se den her. 1, 2, 3 kanter. Hvor mange kanter har ellers? 1, 2, 3, 5 kanter. Den er rund. Så var der en til Alberte, en til Ella. Og så ned på numsen. Nu skal vi høre. Og væk med puden.